Í þorpinu Ittoqqortoormiit á austurströnd Grænlands, þar sem búa 350 manns, hafa nokkrar konur hrint af stað verkefni sem snýst að læra spinna þráð úr ull sauðnauta, enda það afar verðmætt vara. Árlega um 200 sauðnaut felld á Grænlandi. Det meget nytt, for ikke så mange siden. Der nogen, der begyndt að spinne muskusul, men nu det mere flere, der Jeg har begyndt at spinne muskusul, ja, siden sidste år i hvert fald. Nu får den der blivet populært. Ja, det en god ul. Varm ul. Ja. Og det meget, der mange, der kan lide det. Og det en stor arbejde at lave det. Ja, man skal først have skin hertil, så skal man fjerne ul og rense med fjerne hår og alt det der. Krohår. Ja, så skal man også spinne det igen. Mm. Jeg tror, det fordi, de efterspurgt meget. Mm. Ja, og man har også fundet ud af, at muskusul herfra, det bedre end i Vestgrønland. Det meget plyder og meget nemmere spinne. Det fandt vi ud af ikke ret lang tid siden. Man kører med hundeslæde eller sådan noget, der får fanget det. Ja, så kan man købe det, og så man kan også selv have det, fordi man har fået kvote med til at fange muskus. Sauðnautin hafa lifað á Grænlandi í margar aldrir og nokkuð algeng bæði á vestur- og austurströndinni. Þau hafa mjög þykkan feld úr svörtum, gráum og mórauðum hárum, alltaf 70 cm löngum vindhárum og þykku ullalagi. Ekki hefð fyrir því að vinna ullina því feldurinn svo þungur og dýrin því fláð þar sem þau feld og feldurinn skilin eftir. Þessi tal búin að vera svo mörg ár að tala að gera þetta og þetta byrja í Vestur-Grænlandi, ég veit það í Sisimiut og í Kangerlussuaq. Og svona það auðvitað fréttist og ég mann árið 2000 þegar ég bauði Leni að koma hinga því hún svo mikið handavinna kona og með hæfileika þá hugsaði að þetta væri kona sem gæti áfélag kennt fólk eitthvað og fyrir 4 árum þá fór hún hingað og var að kenna fáar sem komu og þetta í reynum verið kannski árangur að nokkra konur þeim fannst þetta bara mjög sniðutt að fara að spína sem sagt saunaut ull og mér sýnist að þetta eitthvað sem að vera og það bara rosalega gaman að sjá það að yngra konur að fara að prjóna ekki bara að spína bara líka prjóna að búa til hluti Áhugi kvenna í Ittoqqortoormiit hefur aukist jafnt og þétt á því að læra að vinna úr ullinni og hefur Lone verið aðaldri fjöðurinn í því. Lone hjálp oss með víst oss hvordan við skulle gjøre det og jeg kikker oss på YouTube og sådan nogle ting for og fik en bog fra Tyskland som forklarede lidt hvordan man gør. Ja, så men ja, det tog sin tid før jeg kunne lave det. Altså det tog måske mange aftener før jeg havde lavet sådan et stykke garn, som jeg kunne strikke. Men til sidst, så blev jeg hurtigere. Ja, så jeg har taget ulden fra et skin og senere renset det. Det gør jeg ofte her i cyklum, for der meget godt lys her, og det har jeg ikke hjemme, hvor jeg bor. Så jeg sitter og renser ulden for de lange hår, dem der stikker. Man kan også spinne det med, men de fleste gange renser jeg det på den måde. Og så har jeg en rok hjemme, som jeg spinner på. Så spinder jeg det til ul. Tidligere har jeg også brugt den maskine, vi har her i syklubben. Og så har jeg så ender jeg op med nogle garn som det her, og så strikker jeg det. De fleste ting, jeg har strikket, har jeg solgt til turister. Så det nu, jeg har lavet i vinter, som jeg skal sække til sommeren. Ja. De fleste er det stort efterspørgsel? Ikke hele tiden, men det er efterspørgsel. Ja. Det er mest dem, der kommer med krydstogtskibene. Mm-hmm. Men det varierer meget, fordi vi får mange forskellige nationaliteter. Nogle gange er det et skib, hvor der ingen, der køber nu.
Og så næste gang nogle helt andre mennesker, som gerne vil købe noget. Så det varierer. Men hvis man står og prøver at sælge, så skal man nok få så meget i løbet af en sommer. Man skal bare være der, og når de kommer. Der er mange, der vil gerne gå med nogle moskus, og det er jo dyrt at købe det. Så for nogen vil det bare være, at det er en god ting at kunne lave det selv. Men der er også nogen, som sikkert kunne tjene af det. Det er nok specielt ved at fange familierne, fordi som fanger har man jo mange skin, og man får på en måde gratis, når man fanger en moskusokse. Så det kunne være godt for dem. For det er også dem fangerfamilierne, som ellers også har skin, de vil sælge, og altså, det er jo dem, der sådan. Og det er også dem, der har måske lidt mere tid til at sætte og spinde, for det tager jo meget lang tid. Så hvis man i forvejen har et arbejde, så det er man bruger mange timer for det, i forhold til hvad man tjener, så er det, selvom det er dyrt, så får man en meget lav timeløn. Så man skal kunne synes, det er sjovt, og sådan, ja, for man gør det.